Der skete lige en mindre fejl, tekniske problemer, men vi nåede til spørgsmål 4. Hvordan man kan være sikker på, at der er fundet en reaktion sted. Og det kunne vi nemlig, fordi at vi kunne se, at der var et tydeligt farveskift. Og vi bliver bedt om at lave en reaktionsligning mellem heptan og dibromid. Og dibrom. Og det har vi her. Ja. Det har vi selvfølgelig her. Værsgo. Og vores pH-værdi, den aflæses vi til mellem, som sagt, mellem 0 og 1. Og jeg vil mene, der var tættere på 0 end 1. Men det var i hvert fald helt nede i den lave ende. Farven, som vi observerede, det var sådan en mælkehvid farve. Og det er så her, vi ser, at sølvnitraten, den så bundfælder. Ja. Og efter vi har fyldt phenolphthalein i, så bliver den her opløsning så lyserød. Og vi så så her, at polære stoffer ikke kan blandes med upolære stoffer, men at polære stoffer blander sig med polære stoffer. Hydrogenbrom i vand, og upolære stoffer kan blandes med upolære stoffer. Det var så vores brom i heptan. Ja. Og vi har som sagt så fundet ud af, at grunden til at heptan og bromvand ikke går i opløsning, det er altså på grund af deres polaritet, da vandet i bromvandet ikke er polært selvfølgelig. Oxygenatomet i vand har en langt større elektronegativitet end hydrogenatomerne, og to upolære stoffer vil altså gerne være i opløsning sammen uden at skille. Og det konkluderede vi ved det her forsøg.